Godt dækket, Pia. Rigtig godt dækket. Kig efter bolden. Kig efter bolden, når I løber baglæns. En ren tackling. Sådan der, det er godt dækket.
super, Marie. Komm her, Tit. Igen. Hey. Godt dækket, det er vi. Den er hvid. Det er godt, Emma. Overtrådt. Ja. Godt, Tid. Ja, det er godt hvid. Det er godt dækket. Klar til at samle op. Der må skydes! Øj, halvskræb. 2 minutter igen. Videre. Bliv ved. Klar igen. Så synd det der. Kom igen. Godt det der, Amalie. Hey! Ja. Rolig, pige. Ej, var det godt det der ellers. Det er fint. Kom med, Tit. Godt arbejde, Tit. Kom igen. Ja! Godt, det her. Det er godt. Det ja! Det er godt spillet. Samle op, Hvid.
tempo. Ja! Ja! Så flot det der! Oj! Nej! Er hvid. Godt dækket. Kom så videre, Pia. Kom nu ind og lægge pres på. Ja. Åh, hvor er det godt spillet. På. Ja. Åh, hvor er det godt spillet. Det er ikke svært. Ro på. Samle op, klar. Hvor bor vi her? Det er godt, Astrid. Kald på det. Hold tempoet fra før. Godt det der! Gå mellem 1 og 2. Ej. Oj. Oh, der er fod på. Hey. Ikke ting. Kig op, Clara. Kig op, Clara. Det går det, mand. Ja, rolig.